Bella? Find Bella! Find Bella! Ja, find Bella! Ja, det var godt! Dygtig! Sæt dig! Sæt dig! Dygtig! Pixie, kan du finde mus? Find mus! Ja, det var flot! Dygtig! Kom! Kan du finde Pixie? Sæt dig! Pixie, sæt! Dygtig! Kan du finde Jette? Find Jette! Find Jette! Ja, hvor er Jette henne? Ja, du er så god! Det var flot! Pixie, sæt dig! Hvor er Mus? Nej, undskyld, Robert. Pixie, find Robert. Find Robert. Pixie. Find Robert. Find Robert. Ja, det var flot, skat.